Der er en, der har sendt mig en besked og spurgt, om jeg kan hjælpe i forhold til et godt råd. Hun skriver, at hun snorker som en gris, og det irriterer hendes mand, så det kunne hun godt tænke sig at finde en løsning på. Og den løsning, jeg er kommet op med, det er sådan en lille fyr her. Det er en vatpind. Og den skal man bukke, så den ligner et V. Og herefter, så skal man indføre den i sine næsehuller, således. Og så kan vinden passere. Så prøv det her, så er du færdig med at snorke. Verdens bedste råd. Hej.